Vi skal kigge på opgaver omkring moms. Der findes grundlæggende 3 forskellige opgavetyper med moms. Den ene opgavetype er at finde momsen på en vare. Altså, hvad er 25% af en vare? Fordi moms i Danmark, det er 25%. Så skal man finde momsen på en vare, så skal man så finde 25% af varen. Den anden opgavetype, det er, at man har en pris på en vare, og man vil godt vide, hvad er prisen på varen med moms. Altså, en vare plus moms. Og endelig, så kan man have opgaver, hvor man ved, hvad prisen på en vare inklusiv moms er, og man vil godt vide, hvad er momsen af den pris. Den første opgavetype skal vi huske på, at momsen som sagt altid i Danmark er 25%. Det kan blive ændret, men altså i øjeblikket er den 25%. Og 25% det svarer til en fjerdedel. Så skal man finde momsen af en vare, skal man egentlig finde ud af, hvad er en fjerdedel af varen, eller hvad er 25% af varen, altså 0,25 gange med varens pris. Så hvis varen her koster 300 kroner, så vil momsen være lig med 75. En fjerdedel af de 300, eller 0,25 gange 300. I opgavetype nummer 2, hvor vi kender en pris på en vare, men gerne ved, hvad koster den inklusiv moms, hvad koster den med moms. Jamen der kan vi gøre ligesom før. Vi kan sige, at vi lægger de 25% oveni. Når man ganger noget med 1 i matematik, jamen så giver det jo tallet selv. Altså har jeg en vare til 300 kroner, og ganger det med 1, jamen så giver det netop 300, altså varen selv. Men ganger jeg det derimod med 1,25, jamen så har jeg varen selv plus de 25%. Så skal man finde en pris inklusiv moms på en vare, jamen så skal man gange det varen nu koster. I det her tilfælde var det 300 med 1,25. Den nye pris på den her vare vil altså blive med moms 375. Det tredje opgavetype, hvor vi har en vare med moms, og gerne vil vide, hvad var momsen af den pris, jamen, der kan vi starte med at huske på, jamen en vare med moms, det er altså en vare på 4 dele, plus en del mere, som er momsen, fordi momsen er jo netop en fjerdedel af en vare. Altså er en vare med moms egentlig 5 dele. Man kan sige, at hvis vi finde momsen af en vare med moms, jamen så skal vi finde 1/5 af prisen. Det kan man gøre ved at sige, jamen 1/5 af, og af det er gange 1/5 gange med varen. I det her tilfælde er det 375. Jeg har valgt som prisen på varen inklusiv moms. Og finde ud af, hvad det giver. Så vil vi se, at momsen af den her vare med moms er 75 kroner. 0,75 er jo netop også det samme som 20%. 20. Så i stedet for at sige 1/5, jamen så kunne jeg gange med 0,20. Det er det samme som 1/5. 0,20 gange 375 giver netop også 75.